Hej, jeg hedder Jens. Jeg arbejder med konceptudvikling og innovation og forretningsudvikling her i Pejl & Co. Og jeg har sådan ligesom prøvet at sige, okay, jeg har et værktøj mere. Jeg har ikke så mange usability-værktøjer. Jeg er ikke sådan usability-eksperten mere end sådan, hvad man nu er, når man går og laver online hele tiden. Jeg er sådan, i stedet for god til at kigge på ting og tænke, hvorfor? Og det er sådan set det værktøj, jeg godt kunne tænke mig at give jer med i dag. For det er noget af det, som jeg synes er allerede vigtigst at gøre, når man arbejder med løsninger, hvor folk skal gøre et eller andet. Hvis de har en rigtig god fornemmelse for, hvorfor de gør de ting, som de gør, så kan det få dem til at overkomme selv de mest ufattelige ting. Nu havde jeg muligheden for at forsøge min ellers ret våde weekend her, altså på grund af regn på Frederiksberg, med at jeg havde en 3D-printer med hjemme, sådan til sådan at sidde og lege med. Det er ikke så nemt at arbejde med. Der er en masse usability-problemer i den, kan jeg sige. Men alligevel min søn og min datter, som er henholdsvis 80% og 60% damp, de kunne altså sidde og kigge på den her printer, der var i gang med at printe figurer fra eventyrtid og sådan nogle ting ud til dem. Der kunne de sidde i timevis og kigge på. Hele dagen der sad de derinde foran den der maskine. Og det var selvfølgelig fordi, at de kunne se, at der var noget fantastisk inde i den maskine, som de rigtig, rigtig gerne ville. Og det er den slags, løsninger, digitale løsninger, som jeg brænder for, og som jeg synes er fantastiske. Og så nogle gange, når man sidder og læser om digitale løsninger på offentlige sider, og prøver at sætte sig lidt ind i, hvad er det for nogle tanker, man gør sig i det offentlige om digital selvbetjening, så kommer man til meget tit at læse sådan nogle tekster, som ikke handler så meget om hvorfor. Det bliver hurtigt sådan noget tekst her, hvor man sidder og tænker, med projekt obligatorisk digital selvbetjening, er det aftalt, at borgerne i stigende grad skal betjene sig selv på nettet? Altså, det lyder selvfølgelig meget godt, men det lyder som sådan lidt magtsprog, synes jeg, som borger. Jeg sidder og tænker, nå ja, men hvorfor er det lige, at jeg skal gøre det? Altså, er der noget fedt i mig for det? Og det er jo selvfølgelig en udfordring, og det, på den måde, man kan sige, at vi har jo i gang i et kæmpe, kæmpe stort digitalt forandringsprojekt. Det svarer jo lidt til at indføre et eller andet IT-system i en meget, meget stor virksomhed, som brugerne så skal lære at benytte sig af. Og der er det altid en god idé, når vi nu skal have nogle folk, der sidder nede i maskinrummet til at bruge nogle nye systemer, så er det en rigtig god idé at snakke om hvorfor. Fordi man kan jo hurtigt få lidt den her fornemmelse af, at det er et eller andet besparelses-lean-projekt, det handler om. Og så skal jeg sidde her og sige, ja, yeah, obligatorisk digital selvbetjeningstid. Og det er jo ikke så fedt. Det er jo ikke en fed oplevelse. Når nu selvbetjening er fedt. Selvbetjening er jo fantastisk, når det bliver gjort rigtigt. Og, altså, jeg har en masse eksempler med, men det er ikke nogle helt fantastiske og vilde eksempler. Det er egentlig bare nogle meget enkle eksempler, som vi alle sammen kender. Det spændende er at snakke om, hvorfor synes vi, det her er nogle fede løsninger. Fordi en af de ting, som jeg synes er mest fantastisk, og hvor jeg tist lige går ind til Marie-Louise, min kone, og siger, nå, så fik jeg lige fikset det. Det er for eksempel, når jeg har overkommet en tidsbestilling ved lægen. Jeg har lige bestilt tid til noget øjendryp til Rosalina. Top notch, det kunne jeg sagtens gøre. Og det fede ved det her, det er jo, den her tidsbestilling i gamle dage, der var sådan noget med at ringe ind. Eller sådan noget. Vi har ikke telefontid på andet tidspunkt. Ja. Altså, øv. Og så når man endelig kom igennem, så var det sådan, jamen du har fået en tid på fredag den 8. januar 2015 kl. 15.30. Altså på sådan nogle så følte man sad der. Her der kan jeg bare gå ind og sige, nej, jeg skal have en tid kl. 8, fordi så kan jeg komme på arbejde bagefter. Det er den følelse af, at det er mig, der kører toget. Selvbetjening, yes. Det er det, som selvbetjening i mine øjne skal handle om, og det er det, som vi burde tænke mere om, når vi nu laver alle de her fantastiske store investeringer i, at vi faktisk kan gøre nogle ting nemmere. Snak lidt om, at det her selvbetjening, det er faktisk også en mulighed for at få givet folk noget empowerment. Giv mig nogle overraskende nye evner. Gør det mere belejligt for mig. Og nå ja, så sparer vi også penge på det i det offentlige. Det var den vej, jeg godt kunne tænke mig, at man snakkede, når man snakkede om digital selvbetjening. Og jeg kunne godt tænke mig, at det var det, som var hovedkommunikationen, og så det med besparelse, det må komme lidt senere. Og nu kigger vi lidt på nogle ting, hvor jeg tænker, når jeg har brugt dem, altså vi snakker om den her slags selvbetjeningsløsning, hvor man bagefter tænker, yes, kæft det var smart. Jeg har lige tømt min kælder for gammelt skrammel, og jeg er på den blå vis. Og en af de ting, som jeg har opdaget, og jeg er sikker på, at der er mange af jer, der kender det, det er jo den her fantastiske måde, som Post Danmark har gjort sig selv relevant i mit liv igen, ved at gøre det muligt for mig at betjene mig selv.
Altså, jeg havde egentlig opgivet at sende ting fysisk overhovedet. Men jeg kan godt se, at når man har igennem årene opsamlet store mængder Duplo-klodser, så skal man jo af på det på en eller anden måde. Og der kan man så heldigvis sende dem rundt omkring i landet til folk, der køber dem på en blå avis. Og denne her boks her, som står nede og er åbent hele døgnet, den kan jeg jo nu gå ind, og så kan jeg sige, ja, hvad var det lige, den her kasse vejede? Så printer jeg fra min printer et stykke papir, som jeg limer på min kasse, hvor der står adressen og nogle ting på, og jeg betaler online. Og så går jeg ned, og så sidder sådan en scanner her. Sådan en rød scanner. Så holder jeg den der pakke frem. Og så siger den bibelip. Og så åbner der sig en port. Bonk. Så lægger jeg pakken ind, og så lukker jeg døren. Og så kan jeg gå derfra, og så får jeg jo en e-mail om, at her er mit track and trace nummer. Wow. Så går jeg derfra og tænker, det var hverken noget med at stå nede i en kø på et eller andet helt vildt ubelejligt tidspunkt, blandt alle mulige, de prøver at sælge mig alle mulige kontorartikler til overpris. Det var simpelthen bare 15 minutter fra jeg startede med at sende Duplo-klodser til Pandrup, til jeg var færdig. Der havde jeg været nede og aflevere, og så var jeg tilbage igen. Og så kunne jeg gå ind til Marie-Louise og sige, hey, de der Duplo-klodser, dem har jeg fikset. Det var kanonoplevelser. På samme måde, så hader vi jo lørdag morgen der, når man står med Laurits og Rosalina skal ind og se, hvad er det her? Sådan træner du din drage i 2D. Mega, mega irriterende med alle de der mennesker, der er i kø. Men nu, via kino.dk, der kan jeg bestille, så kan jeg gå hen, og jeg har på min mobiltelefon, så viser jeg den der. Bip-bip. Så kommer billetterne ud, og så kan vi gå direkte ind. Så jeg behøver ikke det der, da jeg gik meget biografen i 90'erne, det var dengang jeg studerede, der skulle man altid sådan finde ud af, er det dig, der møder 45 minutter før for at hente billetten? Nej, det slipper man for nu. Så det gør det mere belejligt, og det er super nemt og enkelt, og det er jo nærmest en lille leg at gøre det. Herinde ved siden af jer, der har de bygget et nyt bibliotek. Det troede man var fuldstændig færdig med. Jeg troede, man var i gang med at nedlægge dem alle sammen. Men det er man åbenbart ikke. Det er jo fantastisk. Og en af de fantastiske ting, der er med selvbetjening herinde, det er, at førhen, der bibliotek, det var sådan noget med mig, det åbnede kl. 10, lukkede kl. 14.30, og det var jo fuldstændig umuligt for mig at komme. Så mit biblioteksforbrug, det svindede ud og døde. Men nu om dagen, nu kan jeg ankomme her kl. 8 om morgenen, så kan jeg lige gå ind igennem sådan en port, og der er åbenbart tillid nok til mig som borger, at jeg ikke flytter ind eller gør alle mulige andre ting. Jeg kan bare gå ind, og så kan jeg selv betjene mig selv og aflevere mine bøger, uden at der overhovedet er nogen, der hjælper mig. Det er jo fantastisk. Og de sender mig sms'er om, at nu skal jeg aflevere, og jeg kan bestille bare på bibliotek.dk, så kan jeg bare bestille bøger fra hele Danmark, så samler de dem ind til dem og sender dem lige ind til mit bibliotek. Fantastisk. Det er jo selvbetjening, og det er jo noget, der gør, at jeg får nogle nye evner. En anden god ting, det er jo, når jeg er i gang med at sælge alle de her ting på en blå avis, så er det ofte, at folk de kommer rendende, personligt også jo. Det er jo ikke så rart, men det kan vi, det overkommer vi. Men det bedste er, nu om dagen, så slipper vi for det med kontanter. Når man skal lige have duplekosser ud og kontanter den anden vej. For jeg har ikke kontanter, så skal man veksle, og jeg har og så siger de, at jeg har først lige fået, jeg kommer til at kun tage 100 med, kan jeg få dem for 100? Nej, nu har vi fået sådan et fantastisk system, hvor vi meget, meget enkelt, den kan næsten ingenting, men den kan give 150 kroner for eksempel, eller 127 kroner, alt efter hvad det vi nu lige har aftalt. Det er jo super praktisk. Meget enkelt lille ting, der giver mig en mulighed, som jeg ikke havde før. Førhen, der var netbank for mig, det var sådan noget med, noget kode og, Java update, nå, spændende. Altså, det her, det er jo super enkelt, og alt det der, vi har normalt, når vi er venner, og vi sidder og siger, hvem skal lige splitte regningen på et eller andet? Det er meget nemmere. Rigtig dejligt. Endnu en ting her. Altså det der med at sende breve i det hele taget, det er jo helt vildt besværligt. Altså hvem? I gamle dage, der havde vi jo alle sammen sådan en, fars gammel cerut-æske med frimærker i. Så kunne man gå hen, så kunne man tage et frimærk, så kunne man sætte det på, og så kunne man sende afsted. Ikke? Alle havde jo ligesom frimærker. Det har man jo ikke nu om dagen. Hvis man har frimærker, så er der sådan nogen med en eller anden konge på og til det forkerte beløb, fordi de hele tiden ændrer beløbene. Og så skal man sådan sætte sådan en eller anden variant af alle mulige forskellige patchwork af forskellige frimærker fra forskellige årgange på, og så kan man ramme det rigtige beløb. Nu kan jeg bare gå ind på min mobiltelefon og ovenkøbet betale over SMS. Bum, så har jeg sådan en mærkelig kode, som jeg kan skrive på. Så ned i posten med det, så er det afsted. Så det er jo altså nogle egentlig meget enkle hverdagsløsninger, som vi kender alle sammen. Det, der er det fede ved det, det er, at der er nogen, der har taget turen ind i mit liv, i mine sko, og sagt, hvad er det egentlig for noget bøvl, Jens han går og kæmper med? Og fra den vinkel ind sagt,
Nå, men hans problem, det er sådan noget med, at han ikke har tid til at komme til på biblioteket. Han har ikke tid til at gå på posthuset. Han vil gerne på en belejlig. Han synes, det er bøvlet at bruge kontanter. Alle de der ting, som sådan nogle folk som mig går og lider af, der har de taget det udgangspunkt, og så har de lavet nogle løsninger, som løser det problem. Og så har man samtidig fået mig til at selvbetjene mig selv på en måde, som sikkert har gjort, at de her firmaer kunne have nogle gigastore besparelser. Men det er jo ikke det, der har været måden, man har gjort det på. Man har ikke presset mig ud i et eller andet system for at give mig en besparelse. Man har givet mig noget, som løser mit problem. Og den måde at tænke på kunne være fantastisk at se mere af i det offentlige. Og det er den her brugerrejse, vi snakker om. Det er det der med at sætte sig ind i hele problemstillingen og sige, hvor er det egentlig, de her pain points er? Når man arbejder med nogle af de her, nu er det ikke mig, der lavede den her tegning, det var en eller anden designer, der har skrevet en service design bog. Men når man arbejder med de her tanker, så er man jo nogle gange hele vejen tilbage i, langt, langt før jeg overhovedet laver en eller anden transaktion, nu det her, det er en rejse. Jamen, hvad er det for nogle ting, der sker undervejs, mens jeg sidder og forbereder mig på noget? Og der sker en hel masse ting, selve rejsen er her, men der sker også en hel masse ting efter. Nogle af de mest irriterende ting med ting, man skal gå og gøre selvbetjeningsmæssigt, det kan jo være, at det kommer et år senere. Jeg har for eksempel en søn på gule plader over i Bogense. Det var ham, der var der i weekenden og sad 3D-printet. En gang om året, der skal jeg opskrive sådan noget bidrag. Så skal man betale mere. Det er kun noget, skilsmisseforældre vinder om. Så skal man betale mere. Er I klar over, hvor svært det er at finde ud af, hvad det er, man skal betale, og hvornår man skal gøre det, og huske det på det og sådan noget? Det er totalt umuligt. Altså, hvis der var nogen, der havde det for øje, dengang de lavede det system og sagde, hov, nu skal Jens lige have en af de der mails om, at nu er det altså på tide, at han hæver beløbet, og det er jo det her beløb, han skal betale nu, dengang vi sagde, at det var normalt bidrag plus et eller andet og plus noget tredje. Det er virkelig svært. Men det kunne, altså sådan, tænk lidt over at sige, hvad er der egentlig i hele forløbet omkring det her, det her forløb, Jens har? Det er det, brugerrejser i virkeligheden går ud på. Så hvor er der bøvl på brugerrejsen? Præ-service-oplevelsen, undervejs, mens jeg selvbetjener, og er der også noget efter, vi skal gøre? Lidt opspunkter. Jeg er jo meget, meget nem at forvirre. Og det offentlige kan godt være utrolig svært at forstå. Altså når Sanne for eksempel, som jeg arbejder sammen med på nu, vi har arbejdet på Kulturministeriets websites sammen, og det tog jo helt vildt lang tid, før jeg begyndte bare at forstå nogenlunde, hvad Ejendomsstyrelsen og Slotte og en anden styrelse, de arbejder sammen med, som så ejer en tredje styrelse. De der ting forstår jeg jo overhovedet ikke noget som helst af. Hele den der topografi, der ligger inde i det der væsen, der hedder det offentlige, det forstår jeg mig slet ikke på. Og det er en stor udfordring, fordi man ved ikke, hvor man skal henvende sig med de forskellige ting. Og så bliver skiltning jo altså lige pludselig sindssygt vigtigt. Så kan det ikke nytte noget, det står i sådan noget indforstået sprog som det her. Nu er det skal være noget, jeg kan forstå. Og det er også et spørgsmål om, at nu tog jeg bare lige her tredje bølge her af digitale løsninger. Altså det er jo sådan, at det offentlige ruller lige nu en masse bølger ud med ting, man ligesom implementerer. Yes, sø. Der er sådan en her for eksempel. Ansøgning om anvisning af lokaler og udendørsanlæg, som jeg kan søge ved hos Kulturministeriet. Jeg ved slet ikke, hvad det betyder. Det lyder rigtig spændende. Jeg ved ikke, om det måske er noget, jeg... Altså det kunne være fantastisk. Ja, vi er nemlig rundt omkring, så står der ting og sager, offentlige ting, som ikke rigtig bliver brugt. Og hvis vi nu kunne bruge dem som borgere, så ville jeg synes, det var way! Jeg er lidt i tvivl om, hvad det egentlig betyder. Og på den måde tænker jeg lidt, at det kunne være fedt, hvis der var flere af dem her, som var valgt ud fra at sige, vi skal give Jens en mega optur, eller så mange som mulige borgere en kæmpe optur på at bruge nogle af de her løsninger. Et andet opspunkt er, at det websites er reaktive. Det har vi sagt alle dage. Det står på samtlige slides, der præsenterer PejserGo, tror jeg, igennem årene. Det her med, at brugeren skal have et klart formål, noget jeg selv er klar over, jeg kan, og så skal jeg have en klar forventning om, at jeg kan løse den her opgave på den udvalgte destination. Så det vil sige, at for at jeg besøger et website og gør noget, så skal jeg faktisk være for det første relativt sikker på, hvad det er, jeg gerne vil. For det andet skal jeg have en relativt god idé om, at det kan jeg nok løse her, hvor jeg er på vej hen. Og det er altså ret hurtigt, at man ender i denne her sådan lidt, det er svært lige, hvor det lige er. Det er egentlig ærgerligt. Vi skulle faktisk næsten have vist Henrik fra 3F på et tidspunkt lavede de sådan nogle fantastiske videoer, hvor de faktisk eye-trackede brugere fra 3F, der læste artikler. Og se dem, det burde være fast pensum at se de videoer bare en gang imellem. For der kan man altså se, hvordan mennesker, som ikke har en akademisk uddannelse, de nogle gange læser i forhold til os andre. Det er altså ikke det der, det har jeg lige skimmet på 2 sekunder. Det er altså, det går ikke særlig stærkt.
de har kæmpe udfordringer. Og jeg synes jo, det, altså, vi risikerer jo, hvis ikke vi håndterer det her, så risikerer vi jo at gøre en hel masse mennesker nærmest handicappede, fordi de simpelthen ikke evner at bruge nogle af de her systemer. Så, yes. Det vi mangler i virkeligheden, det er jo lidt i gamle dage, da jeg var barn. Rigtig gamle dage efterhånden. Der var der noget, der hed OBS. Det er der måske stadigvæk. Men dengang, der var det sådan, at man tændte for fjernsyn, og så var der OBS. Og det fortalte en om alt, hvad man skulle vide om det offentlige. Så vidste man, at nu kunne man gå på biblioteket eller noget, og man skulle aflevere i nogle kompostting, og man skulle ikke drikke for meget, mens man kørte. Og det var smadret godt. Fordi der havde man jo en rigtig god kanal, der kunne fortælle mig om det. Og det er noget af det, som gør det rigtig svært, og det er noget af det, I skal tænke meget over, når I laver de her offentlige kanaler der. Hvordan får vi de her budskaber ud til folk? Vi bliver nødt til at have nogle flere fangarme, sådan jeg bliver opmærksom på de her muligheder, fordi hvis ikke jeg har forventninger om, at jeg kan løse et problem, så går jeg ikke derhen. Så jeg får for eksempel sådan nogle sms'er her. Det synes jeg faktisk er rigtig godt. Fordi jeg er jo gået virkelig, virkelig og været nervøs, siden jeg oprettede denne her virk-konto, som var sådan noget fra mit private firma, som var meget vigtigt, jeg fik lavet her for et stykke tid siden. Helt sindssygt vigtigt. Så har jeg jo gået og været skide nervøs, fordi jeg har jo ikke kigget i den. Så jeg tænker, det kan være, der ligger alt muligt, og jeg er på vej til at gå fuldstændig rabundus og komme i et eller andet søgehandelsretten lige om lidt. Jeg ved ikke. Men nu går det jo op for mig, at man får faktisk en meddelelse, når de sender en til. Det var rart at vide, fordi nu kan jeg så finde ud af, at min bil skal til syn. Og det var jo det gør det meget nemmere. Så gør jeg, at jeg slapper af. Fordi ellers havde jeg lidt en fornemmelse af, troede jeg var interesseret i at få sådan en e-mail-inbox mere. Jeg har masser af inboxer, jeg skal holde styr på nemlig. Så det er rigtig godt, at man kommer ud og tager fat i brugerne og trækker dem derhen, hvor de gerne vil være. Og det er en anden af vores sådan klassiske fortællinger, det er, at vi skal have fangarm på tingene. Folk kommer ikke hen til websiten af sig selv. Vi skal have e-mails, man sender ud for folk til at, eller sms. Vi kan også godt begynde at tænke lidt over, når vi nu skriver på de her sider, den sprogbrug, vi bruger, er det overhovedet den sprogbrug, som de her borgere, der skal løse opgaven, har om tingene. Fordi hvis jeg sidder og søger på Google, så kender jeg jo ikke ord som normalbidrag eller sådan. Jeg vil bare sige, om børnebidrag 2014, Laurits, og så vil jeg håbe på, at der kommer et eller andet op. Ikke? Men hvis jeg ikke har brugt den rigtige sprogbrug, så vil jeg ikke finde noget, fordi det offentlige sprogbrug og min sprogbrug er meget, meget forskellig. Og det er jo noget, man skal. Og det kan være, at man ovenikøbet skal over i at tage fat i noget annoncering. Altså, OBS er jo en slags reklamefilm. Hvorfor skulle man ikke også annoncere rundt omkring for de her ting, hvis man gerne vil have folk op der? Yes, så opsamling. Altså, selvbetjening, det skal være empowerment. Det skal give mig nogle overraskende nye evner. Gøre nogle ting, som jeg kan, som jeg ikke kunne før. Det skal gøre det mere belejligt for mig. Og så skal der også spare det offentlige en masse penge, så vi kan vedvarende have det her fantastiske samfund. Med andre ord, med sådan noget lidt, selvhjælpssprog, det skal være win-win. Fint nok, det offentlige skal vinde, men jeg skal også vinde. Det skal ikke bare være sådan en opgave, jeg får. Så jeg har selvfølgelig en drøm til bølge 4. Jeg ved ikke, om der er nogen, der bestemmer, hvad der skal være i bølge 4, men så kan vi dele drømmen med hinanden. Det kan også være, I kan bruge det til at tænke lidt over, projekter, I selv har. Altså, prøv at tænke lidt over, hvorfor. Hvorfor var det egentlig, vi ville gøre det her? Og hvad er den gode ting, som vi vil tilføre brugeren derude? Så de sidder og tænker, når de har brugt jeres digitale selvbetjeningsløsning. Yes! Wow! Og de kan gå ind til Marie-Louise og sige, hey, så har jeg faktisk lige et eller andet, hvad det nu kunne være. Udvalg projekter ud fra borgernes bud på, hvad der er bøvlet og nyttigt, og vælg så de projekter, som giver mest værdi for det offentlige. Så det vil sige, hvis vi nu valgte at sige, der er en hel masse problemstillinger derude, hvor at vi kunne rigtig, rigtig mange mennesker har nogenlunde den samme problemstilling, jamen så kunne vi måske få dem listet op, og så kunne vi vælge mellem ud fra dem, hvor vi så som det offentlige sparer flest penge. Så prøv at starte måske med brugernes problem først. Så synes jeg selvfølgelig rigtig gerne, at jeg vil have de her overraskende nye evner og frigøre nogle nye muligheder for mig. Det er jeg rimelig sikker på, at der findes. Altså jeg fandt ud af her forleden dag, man kan gå ind på Slots og Natur og noget andet styrelsen, og så kan man lege, lejrbålspladser ude på fælden herude. Så kan man bare booke det, kan man have hele weekenden, og så kan man tage sin Rosalinas klasse med derude. Vi har så ikke gjort det, men altså. Men så kan man tage derud og holde bålfest og sådan noget. Det var helt fantastisk. Gør det mere belejligt. Altså, yes. Og især,
hjælpe os på vej med nogle gode kommunikative overflader, for det her, det forklarer ikke sig selv. Vi bliver nødt til at blive skubbet derind, eller hjulpet derind, og forklare, hvorfor der er en god ting at komme efter. Så husk de der kommunikative overflader, som leder os ind til de her tjenester. Yes, og det var ordene.